og velkommen tilbage til kanalen. Jeg tænkte lige, at jeg kunne nå at filme en hurtig video her, inden jeg skal på studiet lige om lidt. I dag har jeg tænkt mig at udvide min Jeg Tester-serie med et nyt afsnit, hvor vi i dag skal teste Estée Lauder makeup. Jeg kan godt lide at mixe mellem dyre og billige brands i den her serie, og i dag så er vi altså lidt op der. Jeg var til et event med dem i går, hvor de lancerede en ny foundation, som er deres Cushion Stick Foundation, og et sjovt koncept, som jeg har tænkt mig at teste i dag. Det er en del af deres dobbeltwear-linje. Så har jeg lidt forskellige ting og sager til øjnene og til bryn, og en mega flot highlighter fra deres nye Victoria Beckham Collection, som jeg har tænkt mig at teste i dag og vise jer, om den er det værd. Jeg har sgu ikke rigtig nogen priser eller noget som helst på tingene, men jeg vil prøve at finde links og info og sådan noget i beskrivelsesboksen. Jeg fik ikke rigtig noget pressemateriale med. Det første jeg vil gøre, inden jeg går i gang, det er lige sådan at preppe min hud, og jeg bruger deres Set and Refresh Perfecting Makeup Mist. Det er ikke første gang, jeg prøver den her. Den minder utrolig meget om Max Fix Plus, og det er bare sådan en fin fugtgivende mist, der lige kvikker huden lidt op og giver lidt ekstra fugt. Jeg kan rigtig godt lide det her produkt, så jeg tænkte, at jeg ville vise jer det i dag, fordi det var en Estée Lauder video. Okay, jeg går ind med deres nye Cushion Stick Foundation. Jeg har den i farven 1W1, som er den lyseste farve med den varme undertone. Og når man tager låget af, så er der sådan en lille svamp på, som produktet kommer ud af, og de siger så, at man skal bruge den til at komme produktet på med. Og de siger også, at et helt twist, det skulle være nok til en påførsel. Jeg lavede et kvart eller sådan noget der, og det her er kommet ud. Og så lover de, at hvis du bruger et twist til hele ansigtet, at den holder til 100 påførsler. Det de anbefaler, det er, at man dupper den på sådan her, og så toner den ind bagefter med svampen her. Jeg er jo rimelig stor fan af at bruge mine egne pensler, men nu hvor de ligesom reklamerer med, at det er sådan her, man skal gøre, så prøver jeg det. Den her Stick Foundation er ikke ligesom deres sådan originale Double Wear Foundation, som jeg faktisk aldrig har prøvet. Den her har en noget lettere dækning, og så har den en del glød i sig. Så den ligesom er med på den der cushion trend. Jeg har ikke lige tjekket ud, hvor meget produkt har i. Det ser umiddelbart ikke ud til at være sådan skide meget produkter i, og det er sådan lidt mit issue med sådan nogle cushion produkter og stikprodukter generelt. Det er, at man får altså ikke lige så meget for pengene. Jeg skal være ærlig at sige, at jeg vil foretrække min Beauty Blender frem for den her svamp. Den er ikke umulig at arbejde med, så hvis man ikke har nogen børster og køber den her foundation, så det er fint nok. Men i min optik, så kan du sgu lige så godt enten bruge dine fingre, eller hvad du nu ellers har liggende. Og så går jeg ind med en rigtig makeup børste og toner ind, fordi jeg har sgu ikke tid til den der lille svamp. Okay, den er ved at være tonet ind i huden. Som I kan se, så er der altså tale om et skide godt farvematch til mig, som er mega bleg og har en gul undertone i huden. Men den ser lækker ud på huden. Den har samlet sig lidt her omkring næseborene, så jeg prøver lige at tone den ud en gang. For mig, når jeg bruger en foundation, så vil jeg have, at den skal være usynlig på huden, men samtidig give mig dækning. Jeg ved godt, det er høje krav, men det er sådan, jeg har det. Og den her kan jeg faktisk ikke se på huden, som det ser ud lige nu. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Den har ikke givet mig sådan vildt meget dækning, men det lover den heller ikke. Jeg tror godt, man kan bygge den op, men den føles lidt for fugtgivende til, at jeg har lyst til at komme mere på til min hudtype, som godt kan have tendens til at fedte lidt op i løbet af dagen. Nu kommer jeg lige concealer og puder på, og så vender jeg tilbage. Okay, så er jeg kommet concealer, puder, solpuder og lidt contour på, og jeg må sige, at foundation ser stadig rigtig, rigtig godt ud. Men den føles en lille smule klistret på huden, når jeg rører ved den, til trods for, at jeg altså har sat den med en mat puder. Men det har nok noget at gøre med, at den er så glødende og så fugtgivende. Gløden kommer stadig sådan lidt igennem, selvom jeg har materet den med en puder. Lige nu så synes jeg, at finishen er virkelig, virkelig lækker. Men jeg er lidt bekymret for, hvordan den kommer til at udvikle sig i løbet af dagen. Jeg tror bestemt ikke, at det her er en foundation for dig, hvis du har kombineret eller fedtet hud. Til gengæld til piger med en tør hud, så virker den her umiddelbart rigtig, rigtig optimal. Okay, jeg har 2 produkter mere, jeg lige vil teste i ansigtskategorien. Og det første, det er den her stick. Og jeg aner faktisk ikke, hvad den hedder, fordi navnet står ikke på den. Men den hedder Fuchsia Fever i farven. Og jeg tror, det er sådan en stick, der kan bruges både til kinder og til læber, så det er det, jeg har tænkt mig at gøre. Det er altid scary at bruge et nyt cremeprodukt for første gang, synes jeg, fordi jeg er aldrig helt sikker på, hvor meget pigment der er i. Den her virker ikke sådan sygt pigmenteret, så det er meget rart. Det gør den lidt nemmere at arbejde med. Den virker rigtig, rigtig cremet. Når man rører ved den, så smelter den sådan på fingeren, hvilket er et godt tegn. Og lad os komme lidt på læberne også, hvorfor ikke? Således, jeg er faktisk ret vild med den her farve til læberne. Og jeg kan også godt lide, at den ikke er sådan meget pigmenteret på kinderne. Jeg synes, den giver en perfekt sådan fin glød. Og jeg synes, min hud er utrolig flot at se på lige nu. Så
big thumbs up indtil videre. Nu har jeg det her produkt, som jeg er så spændt på at prøve. Det er fra deres nye Victoria Beckham Collection. Det er en limited edition, og det her er highlighteren for kollektionen. Prøv lige at overveje, hvor fucking flot den her er. Indpakningen er så lækker og så tung og har et godt klik. Den minder mig lidt om Tom Ford indpakningen. Min frygt for den her highlighter er, at den måske er lidt for mørk til min hudtone, men jeg har så tænkt mig at prøve den i dag og se, om jeg kan få den til at fungere ved bare at komme en lille smule på. Normalt har jeg rigtig gode erfaringer med Estée Lauders highlighter, så jeg er også spændt på den her. Det er sindssygt, mand. Den er så intens, den er. Og det er til trods for, at jeg altså slår langt det meste af produktet af. Men det bliver jeg nødt til, fordi den er sådan lidt mørkere, hvilket egentlig er fint nok, hvis jeg kan få den til at fungere. Fordi det betyder, at den altså kan fungere for de fleste hudtoner. Både de mørke og de lyse. Hold kæft, hvor er den flot, mand. Ekstremt intens highlighter. Virkelig flot. Måske lige her ser den lidt mørk ud. Men altså, det er jo ikke produktets skyld. Det er jo bare, at det måske er lidt for mørkt til mig personligt. Okay, lad os rykke videre til bryn, hvor jeg også har et produkt at teste. Og det her kunne go terribly wrong. Det er altid farligt at teste nye brynprodukter. Jeg har deres Brow Defining Pencil i farven Brunette, og den har en børste, man kan række brynen igennem i den ene ende, og så selve brynfarven i den anden. Så lad os starte med at række brynene igennem, og den ser sådan rimelig mørk ud for resten. Det her, hvis I har tænkt over, hvad fanden det her lækre sår, jeg har på mine fingre er, så er det et forfejlet forsøg på at lave gastrik, eller gastrikken blev god, men i gastrik så skal der karamel i, og karamel er altså sygt varm, når det ryger af panden og sætter sig fast på dine fingre, så jeg har lige fået en lille brandvabel. Så det håber jeg lige, vi kan klare, at det er her i den her video. Jeg ved godt, det ikke er sådan skide pænt, men det er måske sådan en lidt tyk pen. Den minder mig egentlig lidt om Nilens Jords brow... Hvad var det, den hed, som jeg var helt vild med på et tidspunkt. Det viser bare, hvor loyal jeg er over for skønhedsprodukter. Nej, jeg tester mange forskellige ting, men det minder mig lidt om Nilens Jords. Var det browliner? Har jeg også det problem, at det ene bryn bliver her godt, og det andet det ligner en skovsnegl. Okay, det tror jeg ikke bliver bedre i dag. Den er, ja, lige det mørkeste til mig farven, men den kan godt gå, når jeg bare har brugt dem i en meget let hånd. Men den var rigtig nem at bruge. Måske lige sådan det tykkeste, hvis jeg skal være helt ærlig, til en brynsblyant. Fungerer godt i selve hårene, men når jeg går ind og laver præcisionsarbejde ind mod næsen, så kan den godt blive lige sådan det tykkeste. Okay, til øjnene har jeg de her 2 produkter, og jeg har allerede primet. De hedder Magic Smoky Powder Shadow Stick, og jeg har den i sådan en fin, lidt taupey farve, og så har jeg det i en mørk brun, så det her tænker mig at lave et look i dag. Jeg tror bare, at de skal tegnes på øjenlåget. Det her er en farve, der lige er mig. Jeg elsker de her sådan medium mørke taupe farver. Prøv at komme dem på og tone dem ind. Oh god, det var nemt. What? Den tonede nærmest sig selv. Det gør det nemt, at stikken er i pudderform og ikke sådan på cremeform, hvor du skal skynde dig at arbejde med den, inden den sætter sig. Så har vi en anden farve af samme produkt, som er lidt mørkere, som jeg tager sådan på den yderste del af øjet her. Nu den skal stå distancen på blendability. Men det er smukt. Altså hold kæft, hvor er de nemme at tone ud. Det eneste jeg tænker, det er, at det her godt kunne have sådan nogle produkter, der fader lidt i løbet af dagen, sådan så det ender med at ligne den samme farve. Sådan så man nærmest ikke kan se, at jeg har brugt tid på at lægge 2 forskellige øjenskygger. Og det oplever jeg desværre rigtig tit med øjenskygger, at de virkelig fader sammen i løbet af dagen. Det var et meget nemt smoky eye, må man sige. Sidste produkt, jeg har at teste, er Super Noir Shadow and Liner, som ser ud således. Det er sådan en super cremet eyeliner i jumbo størrelse. Men jeg tror, at den her måske fungerer rigtig godt som øjenskyggebase. Men nu har jeg altså tænkt mig i dag at bruge den som eyeliner yderst på øjet. Wish me luck, den er sådan lidt tyk i det. Lad os se, om den kan tone det ud. Fuck, det kan den ikke. Nå, jamen der ødelagde jeg så lige hele mit make-up look med den der, fordi den ikke kan tone det ud. Okay, efter at have siddet og knuppet på mit øje med mine fingre, så fik jeg tonet lineren ud på den yderste del af mit øje. Det var en lille smule besværligt og ikke sådan umiddelbart særlig hensigtsmæssigt. Min hud ser virkelig lækker ud. Det er helt klart vinderen for mig lige nu. Fantastisk lækkert highlight, fin blush, læbefarverne fin, og foundation sidder rigtig pænt. Så nu har jeg tænkt mig at teste den her makeup i løbet af dagen, og så vender jeg tilbage i aftenen og giver jer mine tanker på, hvordan det hele har holdt op.
Hej guys, så er det blevet aften, og jeg tænkte lige hurtigt, at jeg vil give jer en update på, hvordan produkterne har performet i løbet af dagen. Jeg har haft den på ansigtet i 10 timer nu, og foundationen lover faktisk kun at kunne holde i 8. Og jeg vil sige, at den stadig er rigtig pæn på huden. Jeg kan stadig se min blush, min highlighter, min contour. Den er gået lidt af ude på kinderne, men den lover jo egentlig heller ikke at være langtidsholdbar. Jeg kan se, den er gået af på hagen og på næsen, så den sidder lidt blotchy, og jeg vil umiddelbart sådan touche op med concealer. Som I kan se, så er min olie også brudt igennem, og den er sådan begyndt at blive lidt for shiny til min smag. Men det er faktisk først nu her omkring de her 8-10 timer, at jeg føler, at jeg har haft et problem. Jeg kan ikke mærke, at jeg har den på huden overhovedet. Den føles hverken tung eller tilstoppende eller noget som helst. Og jeg synes faktisk stadig, at den er utrolig pæn. Jeg er rigtig, rigtig glad for den indtil videre. Jeg glæder mig til testen sådan løbende. Jeg synes faktisk, det er rimelig imponerende holdbarhed af sådan en glødende foundation at være, så i forhold til den er jeg ekstremt tilfreds. Jeg bryder mig ikke rigtig om hele det der koncept med svampen. Jeg kan ikke rigtig se, hvad jeg skal bruge den til andet end det sådan lidt af en salgsgimmick. Det er nemt at dosere dog, og det er nemt at se, hvor meget du har tilbage, men jeg foretrækker altså at bruge min egen sådan påføringsredskaber. Jeg tror lige, jeg pudrer en lille smule, så jeg ikke bliver blændet af den her shine. Okay, lad os snakke en lille smule om øjenskyggerne, og jeg vil faktisk sige, at jeg er ekstremt imponeret over dem her. De har ikke separeret på min øjenlåg, eller creaset, som folk kalder det, og jeg synes faktisk også stadig, at jeg kan se farveovergangen. Jeg kan rigtig godt lide det der effortless look, de har. De var ekstremt nemme at tone ud, og det lignede bare sådan et smoky eye, jeg ikke havde prøvet for hårdt på. Jeg synes, at det er super fine produkter, ekstremt nemme at bruge, og ekstremt gode, hvis man er en, der rejser meget, eller bare sådan en, der ikke bryder sig om, at tingene fylder for meget i sin make-up-taske. Altså 2 farver, det er nok til at lave både festlook og et hverdagslook, hvis det er det, man vil. Man kan mixe og matche en lille smule og bruge som eyeliner, eller gøre looket lidt dybere. Jeg er rigtig glad for de her 2 øjenskyggestiks, og vil helt klart også bruge dem fremadrettet. Til gengæld så var jeg ikke sådan helt vild med den eyeliner der, fordi den er så svær at tone ud. Når den kommer i sådan en blød blyantsform her, så tror man mere, at det er sådan en kål, som kan bruges til smoky eyes osv. Men den satte sig altså rigtig hurtigt. Og hvis det er det, man er ude efter, så er det jo også fint nok, men jeg synes bare, at det er lidt misvisende, når den så kommer i den her form. Fordi den lægger også en lille smule op til, at man kan bruge den som øjenskygge og som øjenskyggebase. Og så fungerer det altså bare ikke at have et produkt, der sætter sig med det samme, så du ikke kan tone det ud. Så på den måde var det lidt en skuffelse. Øjenbrynsproduktet var også en vinder for mig. Det har seriøst ikke flyttet sig det mindste i løbet af dagen. Det sidder præcis, hvor den gjorde i morges, og jeg synes ikke engang, at farven hverken er for varm eller for mørk til mig. Jeg vil nok sagtens også kunne bruge en lysere farve, og det vil stadig se fint ud. Nu har jeg jo ikke selv valgt farven på den her, kan man sige, men jeg synes, at den her farve nummer 3 fungerer fint til sådan mørkblonde piger som mig, og så måske til en lysere brunette for reference, men selve produktet er ekstremt langtidsholdbart, det er pigmenteret, det hænger fast på huden, og det er nemt at bruge, så thumbs up herfra. Det eneste er, at den er sådan lidt bred i tippen, men det kan du jo spidse den til, hvis du køber en spidser, der spidser den lidt finere, så du kan lave mere præcisionsarbejde. Så det er bare en lille ting, men selve produktet er ekstremt langtidsholdbart, super pigmenteret og nemt at bruge. De sidste 2 produkter er til kinderne, og jeg tror lige, at jeg starter med highlighteren, som jeg er fuldstændig solgt til. Det er super ærgerligt, at det er en limited edition, men Estée Lauder laver generelt nogle awesome highlighter. Jeg er vild med indpakningen, jeg er vild med farven, og jeg er vild med, hvor meget shine den giver, selvom du kun bruger en meget lille smule. Jeg vil helt klart sige, at hvis du har mulighed for det, så skynd dig ud og få dine fingre i den her highlighter, fordi det er virkelig et samleobjekt. Super lækkert produkt. Den er måske, som sagt, lige det mørkeste til mig, så hvis du har en lysere hudtone, end jeg har, så tror jeg desværre, den vil blive for mørk. Men til gengæld så er den så pigmenteret, at man sagtens kan bruge den som et øjenskygge. Hvis du har mørkere hudtone end mig, så vil den se så mega flot ud på dig. Du kan sagtens få den til at virke. Hvis du har lys hud, så skal du bare sørge for at bruge meget lidt, og måske lige sådan tone det ud. Der er flere forskellige måder, man kan bruge den på, eller som sagt bruge den som øjenskygge. Virkelig lækkert produkter, som I kan se her på kindbenene, altså også har formået at holde hele dagen. Så det er jeg meget imponeret over. Og så er der den her stik, som egentlig, jeg synes, fungerer fint. Jeg har ikke en finger sat på den. Den er langtidsholdbar, den er god, den har bare ikke sådan wowet mig som sådan. Det er en rigtig udmærket creme blush, der bliver, hvor den skal. Jeg kan godt lide, at den ikke er overpigmenteret, sådan, så man kommer til at få de her klovnekinder. Det synes jeg er rigtig effektivt, men igen, hvis jeg skal være ærlig, så foretrækker jeg faktisk mine creme blushes i små sådan bøtter, så jeg lige kan dupe dem på. Jeg føler bare ofte, at de godt kan være endnu mere cremet, hvis man har dem i en lille
en lille kompakt form frem for en stik. Men det er jo selvfølgelig en præferencesag. Den er nem at bruge, og jeg synes også, den fungerer rigtig, rigtig pænt på læberne. Jeg kan godt lide farven. Den er hverken udtørrende eller noget. Den holder ikke vildt lang tid på læberne, har jeg lagt mærke til. Men den lover heller ikke at være sådan en langtidsholdbar stik, kan man sige. Men jeg er ret vild med farven. Jeg kan godt lide, at den tørrer til sådan en satin, næsten matte finish. Så igen et produkt, jeg også godt kan lide. Men jeg må sige, at min favorit, det er highlighter og foundation. Jeg synes, de har gjort det sindssygt godt. Og overall er jeg rigtig tilfreds med de her produkter, jeg har testet fra Estée Lauder i dag. Og jeg håber selvfølgelig som altid, at mine anmeldelser kunne være til hjælp for jer derude, hvis I er på udkig efter nogle nye produkter, eller hvis I har været nysgerrige på nogle af dem her. Som altid, så lad mig vide, hvilket mærke I har lyst til at se mig teste næste gang. Så skal I tusind tak, fordi I så med i dag, og vi ses i min næste video. Hej!